Inter er forsvarende mestre og har det tyske trekløver Matthäus, Bremer og Klinsmann på holdkortet. Her giver vi dig et gensyn med sæsonens første Milano-derby mod AC Milan, som havde fyldt deres trup med hollænderne Van Basten, Rijkaard og Gullit, dog skadet i denne kamp. Flemming Toft og Frank Arnesen kommenterer kampen fra San Siro, dog lidt forsinket, da de først kommer på cirka 3 minutter ind i kampen. Der er spillet næsten 3 minutter af dramaet her på San Siro-stadion i Milano. Og her ser vi netop, hvad vi gik glip af, mens den anden kamp blev vist på skærmen derhjemme. Nemlig en fantastisk optakt. Det var frispark til Milan. Nu skal vi se situationen i den anden ende. Og det er scoring 1-0 ved Serena til Inter. Jeg tror, det var Serena. Og altså, lige akkurat i tide, kan vi sige, kom vi i hvert fald til målet. Efter den dramatiske episode i den anden ende for blot 1 minut siden. 1-0, vi ser det igen. Manglende opdækning i Milan-forsvaret, og Serena kan bringe Inter foran med 1-0. Forrygende start, må man nok sige. Ja, det var en utrolig fejl på målmanden her, Basalje. Han går ud, og når han går så langt ud til mål, så skal han have fat i den. For slet ikke ramt på bolden og fejlbedømmer den totalt. 3 minutter og 50 sekunder, som man kan se det, og en, der er altså foran 1-0. Lad os lige se angrebet her. Marco van Basten med nummer 4, Colombo. Og målmand Senka i Inders mål. Men episoden, lige inden vi kom på. Frispark til Milan. Donadoni sparkede. Bolden blev fanget i Inderforsvaret. Marco van Basten var over den med det samme og sendte den ind mod Inders mål. Men på selve målstregen dukkede Bianchi op og fik sparket væk. Mange var i tvivl om, den var inde eller ikke inde. Men i hvert fald rystede dommer Pareto på hovedet og vinkede afværgende med begge arme. Og så på modangrebet faktisk bragte Inter sig altså i front, som vi netop så det ved Aldo Serena. Klinsmann, Donadoni, og det er det anfører Baresi. Derude ligger Ivani. Undskyld, det er ikke Ivani, det var Massaro. Og igen Massaro.
og målmand Sinka. Fantastisk start. Det har været en billede- og lysside uden lige op til denne affære. Og en forrygende start på det 209. lokalopgør mellem de to Milano-klubber. Begge stiller stort set op i stærkeste opstilling, hvis vi ser bort fra Milan mangler Ancelotti, der har karantæne. Og Inter mangler Mandolini, der er skadet. Til gengæld er Verdelli libero hos Inter. Det var ham, der havde bolden der med nummer 6. Og til gengæld hos Milan er det Frank Rijkaard, der er med igen efter overstået karantæne. Han spiller med nummer 8 hos Milan. Målmand Passagli. Og han får et frispark der. Passagli, der ikke var med. Sidst Milan spillede, som vi så det, mod Juventus. Og Juventus vandt med 3-0. Der havde målmanden Galli, men altså er nu Passagli tilbage på holdet igen. Rijkaard. Colombo ligger ude på højre kanten. Angribes af Andreas Brehme. Donadoni. Sassoggi. Ja, det er en start, der kan tage pusen fra de fleste, Frank. Ja, det er utroligt, og det er nok præcis det, som Milan frygtede. De har haft et par uger, hvor de ikke er gået så godt, og det de i hvert fald ville, det var at få selvtillid tilbage og starte stille og roligt, og ikke få nogen chancer imod sig. Men man kan i hvert fald sige, at det ikke var en taktisk fejl. Det var en utrolig drop fra målmanden. Men det bliver spændende at se, om de kan rejse sig og få lidt styr over deres spil. Det er Klinsmann. Han har sirene med sig ind på midten, og det er Passagli. Oh, igen Passagli ved at lave en kæmpe viser. Sassotti. Van Basten og Rijkaard. Donadoni. Ivani ligger ude på venstrekanten. Donadoni. Og med nummer 7 er det Bianchi. Manden, der redde for Inter efter 2 minutter spil på målstregen. Og anfører Bergomi midt i billedet her. Overlader bolden til Lothar Matthäus. Donadoni. Rijkaard. Colombo ind om Andreas Brehme. Men Milan, som vi kender opstillingen, som nævnt Passagli i målet, så ligger Tassotti som markeringsspilleren på højre kanten, Maldini i venstre med nummer 3. Forstopper hedder Costa Curta med nummer 5, og libero Baresi, og så på midtbanen ude i højre siden med nummer 4, Colombo. Donadoni med nummer 7, Rijkaard med nummer 8, og Ivani med nummer 10, og fremme Massaro og Van Basten. Klinsmann og frispark begået af Baresi. Colombo. Maldini og Baresi.
Så er den nye libero Radelli. Med nummer 8, Berti. Andreas Breme. Donadoni. Massaro. Van Basten dækkes meget tæt op af Ferri, der har været længe væk, men nu er vendt tilbage og har styrket interforsvaret. Rijkaard. Den lille Evani. Maldini. Sotti. Uha. Ja, lidt usikkerhed også i interforsvaret. Og der er også kolossalt meget på spil. Ikke mindst rent prestigemæssigt. Der er nummer 5 i Serie A med 36 point. 6 færre end rivalerne fra Milan, der fører med 42 point. Napoli har 41. Napoli spiller i dag i Genoa mod Sampdoria. Frispark begået mod Bianchi, i hvert fald ifølge dommer Pairetto, som også dømte den kamp, vi så glimt af, mens vi gik i gang her på San Siro, nemlig sidste opgør mellem de to klubber, som Milan altså vandt med 3-0. Men der så vi her igen, hvor Rasmus Lett Frispark har hans andet store. Det er også det, jeg tror, de er enormt bange for i dag. Netop deres offside-taktik. Sidste gang mod Juventus, der havde de store problemer, både på midtbanen og i forsvaret, med at kontrollere offside-taktikken. Og det eneste middel, de har, det er netop at lave frispark. Det lyder måske ikke særlig godt, men det er den professionelle måde at gøre det på. Vadelli ligger der. Men ikke nogle interspillere helt fremme. Matteoli. Donadoni. Så rykker Massaro i højre, Van Basten i venstre, Van Basten. Rijkaard. Klinsmann og Klaas
frispark begået mod vesttyskeren, der havde så stor succes. Sidst vi sendte her fra San Siro mod Napoli, hvor Inter vandt med 3-1. Klinsmann med i alle tre mål. Med bolden Matheus med nummer 10. Til venstre for ham Mazzoli. Han virker utrolig usikker, målmanden Pasalje. Ser vi også her, hvor han sparker ud, uden at kigge op. Der var ikke en angriber for hans hold op foran. Træner Trapattoni, der fyldte 51 år i går, så vi lige billedet. Uden for billedet er Klinsmann til behandling. Nu er han i billedet. Barresi. Og frisparker et gult kort til anfører Bergomi. Kampens første advarsel. Her var der spillet 16,5 minut. Og det er vel også spørgsmål, om ikke dommer Pareto skal sætte sig for alvor i respekt her i den hektiske startfase. Og vi skal lige have Klinsmann ind igen, han kommer ind. Mens Barresi gør klar, men altså advarsel her til Bergomi. Frispark for skub i ryggen. Donatoni. Ivani. Ken Donatoni. Så er der plads. Ja, ja. Der bliver der i hvert fald afsluttet. Prøv at se, hvor lidt plads Donatoni egentlig skal have. Og mellem benene på Berti, men Senka på plads. Sochi når højst. Costa Curta.
Colombo ligger klinet til højre sidelinje. Colombo. Ja, en af de ting, synes jeg, som har været meget væsentlig også til, at Milan ikke har spillet særlig godt, nemlig Colombo herude på højre fløj. Han er utrolig meget, han har fået utrolig mange gange bolden, men han er faktisk ikke i form, og det ser man i hans, især hans indlæg. Han kan ikke rigtig ramme hverken Van Basten eller Massaro inden for en mål. Målscorer Serena bliver ramt i ansigtet. Serena, som faktisk har spillet en enkelt sæson i Milan, men debuterede for Inter i 78, og siden været en tur i Como, Juventus og Torino. Mazzoli. Elegant og behersket spillet af Andreas Brehme. Og det er igen Serena, han er ikke offside. Serena, og så er der straffespark. Straffespark begået mod Serena. Igen spiller Milan-forsvaret på deres konsekvente offside-taktik. Og endnu en gang må man konstatere, at den mislykkedes. Passagli, klart straffespark mod Serena. Spillet 23,5 minut. Lothar Matthäus går klar til at sparke. Matthäus, der har lavet 8 mål i denne sæson for Inter. Under hænderne på Passagli. Inter foran med 2-0. Ja, han går til den rigtige side. Nu ser vi det her igen. Ja, det ser ud som om, han prøver at holde på bolden, i stedet for bare at prøve at få ramt på den. Han er helt dernede. Ja. Han skulle have en bære på, så han skal få fat i den. Det er svært at sige, at det er drop, eller... En frustreret træner, Sacchi i hvert fald, må konstatere, at hans hold er bagud nu med 2-0. Altså er der gået 5 mål ind i de sidste 2 opgør mod Milan. Ganske usædvanligt for det suveræne hold, der spillede 17 kampe på stribe uden nederlag inden kampen mod Juventus sidste søndag i Torino. 0-3 blev det i den kamp, og foreløbig efter 25 minutter spil. 0-2 her på San Siro.
Ja, det var offside-taktikken, som missede dengang. Men til gengæld var det fantastisk godt spillet af Mads Ole, synes jeg. Han drejer rundt om to spillere, og alligevel bevarer han overblikket og var spillet serene fri. Et lille opgør mellem Costa Curta og Berti, og masser af opgør på tilskuerpladserne. 68.000 er der her på San Siro, og de har lagt mere end 2 milliarder lire, cirka 11 millioner kroner. Spørgsmålet er, hvad Pajareto gør her. Hvor meget han egentlig så, og hvor meget han ville se. Frispark til Matteoli, mere bliver det ikke til. Og denne gang frispark til Berti. Og gul kort til Tassotti. Han fik det også sidst i kampen mod Juventus, så det betyder faktisk, at han har karantæne næste gang, Tassotti. Ja, man kan sige, at der er meget, der gentager sig. Jeg synes nemlig, det er det samme tendens, der er der også på Milan-holdet, hvor vi så i søndags, i stedet for at prøve at smøge ærmerne op, selvom de har korte ærmer, og så fighte igennem, så er det ligesom om, at de allerede nu begynder at skælde ud og lave dumme frispark og især bruge mund. Og det er det helt forkerte taktik. Elegant af Bergomi. Og glimrende forsvarsspil af Maldini. Men der er virkelig brug for et par kolde hjerner lige nu hos Milan. Breme. Færdig. Godt spillet er færdig til Matheus. Åh, ja, det er lige før han skal lade den gå, Serena, men på den anden side, det er en forrest instinkt, vi så her. På jagt efter bolden, uanset hvor den er. Offside. Klart offside. Kommer tre interspillere nede bagfra. Men han er utrolig længe om at få fladet op, den lille linjevogter med overskægget over. Jeg ved ikke, om han har brugt lim i stedet for deodorant her til morgen under armene. Men det var meget altså, længe i hvert fald, før den arm kom op. Der var fire interspillere. Han troede, at interspillede den anden vej, tror jeg. Så så de. Van Basten. Og frispark igen til Inter. Ja, man kan selvfølgelig nok sige, at han har en blåsort farve på Pajareto, men på den anden side, de laver mange frispark. Milan-spillerne i øjeblikket. Ja, og han, her var det også tydeligt frisk. Det var helt i orden, men det er lige snart, man kommer bagud, og det går dårligt, ja, så... Så hver eneste frispark, det er selvfølgelig forkert, hvis det ikke er til en selv. Ja, der er i hvert fald ikke frispark. Det er faktisk sammenstød mellem Maldini og Baresi. Men i hvert fald... Milan forsøger at komme ind i kampen igen. Rijkaard. Colombo. Costa Curta. Rijkaard. Tassotti.
Og igen overbevisende forsvarsspil af Andreas Brehme. En halv time er der spillet. Stillingen 2-0 til det, vi må kalde udholdet Inter. Og da kampen hedder Milan-Inter, ja, så er der langt flere Milan-tilhængere, end der er Inter-tilhængere. Men det er ikke de rød-sort-stribede, vi kan høre mest til i øjeblikket. Berti. Og der er offside denne gang på Berti. Men jeg synes absolut, det er Inter, der spiller det klogeste fodbold. Det er Inter, der bruger bredde og dybde som en også. Ja, det er ligesom om, at det Milan ikke har lært noget af den kamp i søndags mod Juventus, hvor der skete det samme. De har stadig problemer med at angribe manden med bolden, og hvad end der så gør, de udnytter det perfekt. Især en spiller som Mazzaroli, han spiller sin angriber fri, som løber i dybden. Og ellers spiller Inter faktisk samme spil som Juventus. Bliver tilbage, lad Milan have bolden for mest, og så slår de en hurtig kontra. Ja, dommer Paratici bliver ikke æresmedlem i Milan. Ikke som det ser ud i øjeblikket i hvert fald. Matheus, Berti, Bergomi, Ferri. Han skulle have været lidt mere rundskæv afleveringen fra Ferri. Ivani, Van Basten. Tassotti. Og Van Basten i luften. Da han trykker Vadeli ned. Frispark til Inter. Og det markeres her af Pareto, selvom Massaro minder noget andet. Fuldstændig korrekt, og her så vi Milan for en gang skulle komme et godt indlæg ud på højre side af, og så er det enormt farligt med det samme. Men ellers så holder de to mandsopdækkere, Bergomi Massaro godt, og Fatty har fået til opgave at tage fra Basten, og dem har vi ikke set meget til indtil nu.
Colombo. Og for en sjældent gang skyld, hjørnespark til Milan. Det er Massaro. Donadoni. Sjusket. Dårlig indlæg. I stedet kontra Matheus. Og frispark begået af Rijkaard. Ja, han tager bolden frem. Men han har hånden på skulderen af. Det er nok det, han siger. Han mener skub i ryggen. Oh, er bare det. Bianchi ved at komme imellem. Det er Berti, der er skudt imellem. Berti, han har Klinsmann med sig. Klinsmann. Ja, der er støjtet. Man kan ikke høre det. De spillerne kunne heller ikke høre det. Der er støjtet for en. Og spillerne står meget uforstående over for, hvad der egentlig sker. Pareto, du skylder os en forklaring. Der bliver lavet kæmpe frisvar på Berti. Men han ser, han ikke falder. Han er igennem. Han skal jo altid give fordelsregel. Det er utroligt. Ja. Så vi får et frispark. Matheus. Så Klinsmann. Og færdig var det, der forsøgte sig her. Duel ind i feltet. Baresi og Klinsmann. Som vi kan se det, 11 sæsoner har han spillet for Milan Franco Baresi. 259 seriekampe. Lad os prøve at se, om vi kan se her. Ja, det er en regulær skalle. Men man så ligesom Klinsmanns reaktion med det samme. Han var godt klar, at han havde ramt. Han var bange for, at han havde ramt ham alvorligt. Men her sidder han i hvert fald den sympatiske Baresi. Baresi, som i øvrigt var til prøvetræning hos Inter for mange år tilbage. Men blev kasseret, kunne ikke bruges. Nu er han i stedet anfører for ikke alene Milan, men som end også landsholdet. Han blev mester med Milan i sæson 78-79 og igen i 87-88. Donadoni. Og nu kommer et resultat på lystavlen, som vil interessere ikke alene mange hjemme, men så sandelig også mange her. Sampdoria, Napoli 1-0 til Sampdoria. Og der mangler altså også der 5 minutter af første halvleg. Cavani. Og holder det resultat, og holder resultatet her på San Siro, ja, så betyder det faktisk ikke noget i top af Serie A. Og det giver fornyet styrke i tilråbene fra Milan-tilhængerne. Og i øvrigt kan jeg fortælle, at det tredje tophold, Juventus, som nok ikke spiller den store rolle i kampen om mesterskabet, men ligger altså nummer 3, er bagud med 1-0 hjemme mod Udinese. Fandt bank.
Maldini. Evani. Det var Massaro, der var i luften. Og det er frisparket. Frispark til Inter. Jeg skal love for, at det koger. Et rigtigt lokalopgør. Og det er Van Basten, der går mere efter Berti end efter bolden. Men et rigtigt lokalopgør. En tændt, dramatisk tempo. Masser af chancer. Og når vi øvrigt er ved resultatservicen, så kan jeg lige fortælle, ikke alene Præm Melkær, men også alle andre selvfølgelig, at Verona, et af bundholdene i Serie A, Verona fører med 1-0 over Bologna. Godt arbejde i Inter-forsvaret. Mazzoli. Og så er det Milan, der får det meste. Colombo. Donatoni. Donatoni! Fremragende venstrebindskud fra den lille Donatoni her. Mangler 1 minut af første halvleg. Og så skal vi have et par spillere ind til dommer Pareto. Nej, spillet fortsætter. Og der er et grimt frispark. Så kommer der et kort. Det gør der ikke. Det var Bergomi, der skulle have haft det. Og havde han fået det, var han røget ud. Og han skal passe meget, meget på dommeren nu. Utrolig hektiske minutter for dommer Pareto. En kedelig svand vil komme i kog på et øjeblik her på San Siro lige i øjeblikket. Det er helt sikkert. Men han har også svære forhold. Milan-spillerne er meget, meget aggressive, meget irriteret. Og der er enormt meget indfejl på grund af, at banen er så lille der, hvor faktisk 22 spillere med 20 spillere ud i to målmænd. Og så er der, ser vi det igen, 4-5-6 spillere ind på et område af 5 meter. Se, der bliver der skubbet igen. Det er en svær situation for en dommer. Rijkaard. Colombo. Sassotti. Klinsmann igen ned og forsvarer. Godt spil til landsmand Matheus. Og der lyder så fløjtet for de første 45 minutter fra dommer Pareto. Kendskærningen er altså, at Inter fører med 2-0. Og der er noget for Sacchi her at snakke med sine spillere om i pausen. Ingen tvivl om det. Vi har tidligere set en enkelt spiller varme op hos Inter. Det var Baresi, broren til Franco Baresi, hos Milan. Og grunden til det var, at Vardelli blev skadet i midt i halvlejen og har taget sig lidt til baglåret. Men lad os nu se, når spillerne kommer op igen til anden halvlej.
Vi vender tilbage, når de to hold gør klar til at indlede de sidste 45 minutter her på. Ja, tak til Christensen og Larsen i Odense. Og jeg kan kun sige, at Arnesen og Toft har været klar længe her, men vi har ikke haft billedet hjem til Danmark, har jeg kunne forstå. Nu er det der, og i billedet målscoren til 1-0. Serena, og altså 2-0 her, hvor vi går klar til anden halvleg kampen. Lokalt arbejde mellem Milan og Inter. Preben var lidt inde på i pausen. Milans frustrationer, kan vi kalde dem. Måske mere de psykiske, og de kommer vel nok af, at de har spillet en række dårlige kampe, nemlig 0-0 mod Michelin i Europacupen. Tabte 3-0 til Juventus, og er bagud 2-0 her. Et utroligt hårdt program. Der er ikke skiftet ud, så vidt jeg kan se, Frank, i anden halvleg. Er der noget at gøre? Er der nogen at hente på bænken? Ja, de har selvfølgelig nogle angrebsspillere siddende. De har både de har Stropper, de har Simone, de har Borganova. Borganova og Simone er to angrebsspillere. Men jeg tror ikke, det er det, det hjælper. De har faktisk Milans bedste spillere på banen. De er bare nede lige for øjeblikket. Det er et kollektivt... Det er kollektiv træthed simpelthen. Og det er et spørgsmål om, i hvert fald i dag, at de kan få noget at få rettet op på det. Vi får se. Ingen udskiftninger heller hos Inter. Og her Andreas Brehme, som har spillet en meget fornuftig vensterbak, kan man sige, i første halvleg. Han har gjort mere end nødvendigt er, ja, og det er også nok. Maldini. Evani og Matheus. Kamp om bolden, de to nummer 10'er. Og igen en af de små irritationsdueller, som udløser et gult kort til Fatty. Ja, han sparker bagefter der. Hvad jeg måske godt kunne tænke mig fra Marco van Bassens side, er netop, at han prøver at udfordre Ferri noget mere. Ferri har som sagt været ude siden december, er kommet tilbage og spillet nogle enkelte kampe. Han har været skulderskadet, og det er meget svært at komme tilbage efter sådan en skulderskade. Det tager lang tid, og især nærkampe har man store problemer med. Men jeg synes ikke, at vi skal se Marco van Bassen gøre det overhovedet første halvleg. Ja, det bliver også interessant at se måske, hvordan Inders to forsvarsspillere, Bergomi og Fatty, de løser deres opgave nu her. De har begge to gule kort, og det kan godt give Massaro og van Basten lidt mere tid og lidt mere plads, fordi de ved nu, at de ikke tør at gå så hårdt ind i fødderne på van Basten og Massaro. De skal trække sig i sidste øjeblik. De skal trække. Det vil sige, at de kan tage mere risiko, ja. Og allerede begynde at tænke på angrebet, før de får bolden, og ikke på bare at forsvare sig og vente på, at de bliver sparket ned. Evani og Maldini. Igen Maldini. Van Basten. Ups. Han er en sikker mand. Sinker. Valter. Sinker. Den ene af de to, der kommer til at... Eller en af dem kommer til at vogte stængerne for Italien i VM-slutrunden. Enten bliver det Tacconi fra Juventus, eller også Senka her fra Inter. Mazzoli. Brehme. Berti. Og igen Andreas Brehme. Donadoni begår klart frispark mod Berti. Inders dyreste indkøb nogensinde. 11 milliarder lire ligger der her på planen.
ca. 60 millioner kroner. Van Basten. Rijkaard, Columbo med i højre side, han får den derude. Donadoni. Van Basten. Ja, man skulle tro, han var dansker, ham der stod lige bagved, hvor han råbte nej, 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 men han er altså fra Inter, kunne jeg høre bagefter. Massivt Milan pres som ventet. Klinsmann. Costa Curta til Tassotti. Massaro. Offside. Der er vinket for offside og også nu fløjtet af dommer Pareto mod Serena ind på midten. Nu får vi en advarsel mere fra Pareto for denne lille duel. Og det er Maldini. Kampens fjerde advarsel. Ja, vi ser det, og der var altså fløjtet på en halv minut før. Det er det, man kan kalde det, noget fjol. Ja, nu er spillet stoppet, og nu bliver der kastet, som en også appelsiner ind efter Pareto. Han vil have en sludder med Baresi. Det er Massaro og Bagomi i luften. Men det er tvingende nødvendigt, at Milan-spillerne kommer højt op på banen og laver en effektiv markering, effektiv blokade midt på Inders banehalvdel, hvis de skal gør sig håb om at sætte sig på anden halvlejen. Også med de risici, det så giver automatisk. Og i Genoa bliver det nu meddelt, at Napoli har udlignet til 1-1 mod Sampdoria. Og det betyder, at lige i øjeblikket her kl. 16.07, der er Milan og Napoli side om side på førstepladsen i den italienske Serie A. Ser også sådan ud, den 29. april, når turneringen slutter, skal de spille en kamp om det italienske mesterskab. I det turneringen hernede ikke kan afgøres på målscoren. Donadoni. Ja, han er ikke bange for at forsøge sig i hvert fald. Roberto Donadoni.
Donadoni, og uha. Ja, den er svær at komme imellem. Ja, det er Milans problem for øjeblikket. Vi ser Inders forsvar enormt kompakt ind i centrum, og de skal faktisk ud over fløjene, men de kommer ikke rigtig til baglinjen. Hverken Colombo eller Evani har noget at skulle stille over, op over for de to forsvarsspillere. Og især Breme er selvfølgelig en meget hård nederdække. Det er en, på den venstre flanke er det faktisk muligt. Nu ser vi ham igen. Han spiller så utroligt klog, så utroligt taktisk stærk og holder hovedet koldt i alle situationer. Men det er faktisk i mine øjne Milans eneste chance. Det er at prøve hele tiden over fløjene og prøve at få indlæggende sendt ordentligt ind over til Marco van Basten og Massaro. Evani. Van Basten og Rijkaard kommer der. Men også Serena, og han skaffer Milan et hjørnespark. Nej, det bliver et målspark. Det er da utroligt. Det er utroligt. Linjevogteren derovre siger hjørnespark. Ja, han render lige flade lidt efter. Det er ham, det med limen derovre. Ja, ja. Ja, ja. Men det er en del af underholdningen. Selvom det kan være irriterende for mange. Og Rijkaard får en tur med det ind. Men jeg synes, når der er så mange små, tætte dueller, som der er mellem de to holdspillere, så er dommer Pareto for langt væk fra åstedet. Han står og dirigerer det med en lidt arrogant håndbevægelse med højre hånden inden på midten af banen. Ja, men de, vi har jo set Agnelli flere gange. Agnelli utrolig mange gange, ikke? Og det er samme, præcis samme type. Fast, gør i luft. Ja, det er lige ud af kanten af stolpen. Milans farligste forsøg, bortset fra indledningsfasen, hvor Bianchi måtte redde for Inter på målstregen. Evani, han gribes af Bagomi. Evani! Ui, ja ja. Nu har han rimelig meget rutine. Senga, der i dag spiller sit kamp nummer 200 i Serie A.
Men det er ellers en af den slags, der kan overrumple en målmand. Ja, Fatty gør det utrolig godt. Holder ham i et jerngreb. Her har vi ham. Donadoni og Tassotti ved bolden. Og stort set alle spillere inden omkring straffesparksfeltet. Donadoni. Costa Curta. Ja, han er ikke så heldig med sit forsøg, men han er det eneste forsøg, og det er også den eneste måde også, hvis de kommer der frem til målet at prøve at sparke udefra, sådan, så de måske kan få lukket Inders forsvar lidt længere ud på banen. Klinsmann. Ja, der er vinket for offside. Også fløjtet af dommer Pareto. Spillet 17 minutter. Inter stadig foran 2-0. 17 minutter af anden halvleg, hvor Milan godt nok har været mest på bolden, som ventet. Men uden de store geniale indfald. Til gengæld over for et effektivt strategisk forsvar fra Inter. Tassotti. Frispark, der er fløjtet. Stop vinder, der er fløjtet. Ja, så har vi det igen. Dommeren står altså også helt over den anden side. Jeg har lidt svært ved at høre fløjten.
Det er blandt andet der, jeg mener, Frank, at han bør måske være lidt tættere på Åsted. Det kan ikke noget, at han bare går og vifter med højrelappen derinde på midten, for de kan altså ikke have den samme respekt for ham, når han ikke er i nærheden af stedet. Og specielt ikke, hvis de ikke kan høre ham fløjte. Det er meget uendeligt. Donadoni. Baresi. Bergomi og Baresi. Senka. Helt sikker på, hvem der ejer den bold. Valder Senka. Van Basten. Ui, Marco Van Basten. Og straffespark. Nej, det er sandt. Ja, den skal vi vist lige have en gang til. Frispark dømt mod Masada her. Chancen til Van Basten. Godt kommet ud af Senka. Og det er det Masada, der laver frisparket på Vadelli. Jeg tror, han får at smide sig. Det kan godt være, ja. Fordi det er helt sikkert, at en, der spiller dramabold, der er overhovedet ikke noget. Men vi ses. Vi så her Senka, fantastisk redning. Han bliver stående så lang tid som muligt. Han ved, at Van Basten, når han er fri med målmanden, så mange gange så prøver han at vippe den op over ham. Og det er derfor, han tager bolden ikke engang, Senka. Glimrende lavet. Men Milan kommer dog tættere på. Ja, det kan ikke nytte noget, at de appellerer ind, der spiller det, for jeg tror ikke, han kan få det flag op derude. Det tror det ikke. Baresi. Colombo og Sassati i højre siden. Donadoni. Rijkaard. Et mål til Milan nu ved Pifta FN, nået op her i anden halvøj. Matheus, Serena, Klinsmann og Matheus er gået med ham. Serena. Og udmærket forsvarsspil, først af Donadoni og også Baresi, Rijkaard. Frispark til Masada. Gul kort til Lothar Matthäus. Femte advarsel. Sidste to hold mødtes i november måned. Uddelte Pareto 6 gule kort. Og igen tæt befolket i Inders straffesparksfelt. Donadoni. Ja, lidt mere skru i den. Selvom Senka havde taget højde for det lange hjørne.
Klinsmann. Evani. Ingenting. Offside. Van Basten kommer der ned fra. Korrekt. Og for en sjældent skyld fik vores ven flade op og vinkede. Gå hjem, der var en, han kendte over på den anden side. Ja, men vi ser også, at samtlige interspillere begynder at klappe. Som vi kan se det, lidt over halvvejs i anden halvleg. Fortsat 2-0 til Inter. Og det er også lige forskellen på Inter og Juventus sidste uge, hvor man ligesom kunne føle, at Juventus lige ville gå videre, hvis de havde chancen for det. Men Inter, derimod, som vi også har set dem flere gange i år, kommer de foran 1 eller 2-0, ja, så er de faktisk ikke til at mere at gøre. Men de prøver ikke direkte at øge sit forspring. Parisi. Donadoni. Ja, ja. Men selvom Milan altså endnu ikke er kommet på måltavlen i denne affære, så er de tilbage alene på førstepladsen i Serie A. Sampdoria har netop bragt sig foran med 2-1 mod Napoli. Ja, det var det lidt af det gamle Milan forsvar, som man plejer at se. Netop tage bolden og så aggressiv hen. Og få fat i bolden igen. Van Basten og to mand. Tassotti og Maldini, var det Maldini og Massaro? Der er Tassotti. Massaro, Colombo. Og hvem kommer der? Walter Senka. Så får vi udskiftningen hos Inter med nummer 13, Giuseppe Baresi, bror til Franco Baresi, som altså spiller på modstanderholdet og udgår den lille flittige strateg Mazzoli. I mine øjne den bedste Inter-spiller i første halvleg. Det var ham, der var styrmanden på holdet, og nu vil han Trapattoni fuldt ud satte på at holde det her 2-0 ved at sætte Baresi, som er decideret forsvarsspiller ind jo. Ja, han kan ikke rigtig komme til at få hættet den ud i siderne, derfor bliver det barnemad for Senka.
Oha. Costa Curta. Det er Berti. Klinsmann med. Der, Klinsmann. Og han kunne have sat punktum for denne affære og for alle Milan-drømme. Jürgen Klinsmann med et par fatale brøler af Costa Curta i Milan-forsvaret. Frispark til Milan. Der er ikke andre end målmand Pasagli, der kommer ind der, til højre, der er han. Baresi bryder over for Brormand der. Men der er absolut alt muligt grund til at rose defensiven hos Inter. Mangler godt 11 minutter her på San Siro, som den 8. juni danner rammen for åbningskampen ved VM-slutrunden mellem de forsvarende verdensmestre Argentina og Cameroon. Og som på onsdag er rammen for Europacup-kampen mellem Milan og Mechelen, belgiske Mechelen.
Ja, det er Berti, der ligger her. Men dommer Pareto, lad ham ligge. Donadoni. Og så er det Klinsmann. Klinsmann på vej ned mod Berti, der nu rejser sig. Klinsmann. Stadig Klinsmann. Bianchi kommer til hjælp. Og hjørnespark til Inter. Fremragende gået af Klinsmann. Ikke alene danser han rundt med tre Milan-spillere, men fik også sekunderne til at smutte afsted for Inter ved at holde på bolden så længe som muligt. Breme. Barresi og Breme, ikke offside. Barresi. Sirena. Nok kom i luften af Sirena. Nummer 1 foran Franco Barresi. Og virkelig kraft får han i hovedstødet. Van Basten. Van Basten har faktisk været 0 og niks over for Ferri. Og igen Klinsmann. Sirena. Frispark til Barresi. Ja, han får puffet de rette øjeblik fra Vandelli. Marco van Basten. Og igen er det Donadoni, der tager frisparket. Rækker. Costa Curta, yep! Og se Walter Zinke, der er ikke til at man... Han protesterer, han påstår, at linjevogteren havde flaget oppe. Jeg så altså ikke flaget oppe, og jeg tvivler på det, for... Nej, han har ikke opstillet så meget op, men advarsel til Zinke, nøjagtigt som sidst vi transmitterede fra San Siu, der fik han det også for at protestere over for dommeren. Men i hvert fald perfekt ramt af Costa Curta. Zenga kan ikke se noget, før det er for sent. Reducering. 1-2, der mangler 6 minutter. Ja, her kan vi se det bedre, om der er offside. Ja, han er altså ikke flaget op, for han står øverst i billedet. Og han står helt nede på baglinjen, så han kan heller ikke se, om der er offside. Så det er ikke helt på linje. Nå, men i hvert fald 1-2. 6. Tekniske minutter venter, og imens stryger det med appelsiner, æbler og bananer og hvad ved jeg, ned på banen. Man kunne få en herlig grønforretning ud af det her frugtforretning.
Offside. Jeg skal nok for, at han er kommet i fokus. Vores ven der. Ja, spørgsmålet er altså, om han er ret. Rijkaard. 4 minutter. Ivani. Massaro og Ivani og Massaro. Men også Mateus. Og det bliver hjørnespark. Korrekt dømt af dommer Pareto. Jeg skal dog for, at der er knald på. Mateus der kommer med 110 timer. Ja. Der er lidt panik i Inders forsvar. Rækker i luften. Og en målspark. Men det er sådan set Inders spillestil også, det her. Selvom de fører 2-0, så prøver de jo altså ikke at lave det tredje mål. Milan har ikke spillet godt. Så i første halvleg, de havde chance for at slå kontra. Men de har valgt at forsvare de 2-0. Og så er der altså med risiko for, at det kan ende 2-2 her til sidst. Bianchi. Nu er spørgsmålet, om ikke Pareto skal ind og bestemme. Det gør han også der. Rijkaard. Målscorer Costa Curta. Frispark. Van Basten mod Bergomi. Og udskiftning hos Inter. Nummer 14. Unge De Gea. Og det giver ind i stedet for Klinsmann. Og det kræver ikke den store fodboldtaktiske hjerne at finde ud af, hvorfor det giver er kommet ind i stedet for Klinsmann. Det giver skal ind på en solid defensiv midtbane og pakke lidt mere ind. Og spark væk, hvad der kommer. Det er helt sikkert. Han får bonus for hver gang, han sparker langt væk. 1 minut, siger det lille stopur foran os her. 2-1 til Inter. Baresi. Og nyt målspark hos Senga. Rijkaard. Serena. De Gea. Og der er ikke offside.
Ikke offside på Sirena. Værsgod. Festen er forbi. Aldo Sirena laver sit andet mål. En kæmpe blunder i Milan-forsvaret. Alle havde kun et for øje, nemlig at slå kontra og få udlignet. Og her så vi så resultatet. Målscorer Sirena fuldstændig fri. Parisi forsøger at trække offside, kommer for sent væk. 3-1 til Inter. Og her kendskærningerne, mens dommer Pareto fløjter affæren af, bælter det ind med glas og flasker og hvad ved jeg fra øverste tribune. Kedelig reaktion fra mange af tilskuerne, men i hvert fald sejr til Inter på 3-1 efter føring 2-0 ved pausen. Og når vi gør det hele op, så afgjort en fortjent sejr, synes jeg, på en god, levende og idérig første halvleg fra Inter, og en meget organiseret anden halvleg. Frank, er du enig? Ja, fuldstændig. Jeg er meget enig. De har lært, som vi kom ind på første halvleg, de har lært meget af den kamp i søndags, hvor de så Juve, hvordan de spillede. Træk tilbage på banen, lad Milan få overtaget, og så ellers slå hurtigt kontra. Og Milan har ikke lært af det. De er stadigvæk ikke det gamle Milan-hold, vi kender. Desværre ikke, kan man sige. Men alligevel er de jo med til at gøre kampen meget attraktiv, fordi de prøver hele tiden at spille angrebsmæssigt, og så bliver kampen sjov på den måde. Desværre for dem er det nok sjovere for Inters tilhængere end det er for dem, men for os seere er det i hvert fald, har det været en fremragende eftermiddag. Ja, og med billedet her fra San Siro, 68.000 tilskuere på vej ud, backs altså 3-1 til Inter over Milan. Ser vi farvel og tak i denne omgang fra italiensk fodbold, og vender tilbage.